Du er ikke i Sverige i dag? Jeg kommer fra Sverige. Vi skulle lige hjem på en endagstur. Nu er der meget, ikke? Du er stort set deroppe. Vi lader den køre? Ja. Du er stort set deroppe, ikke? Bor du i Sverige? Nej, vi bor der ikke, men der er der meget til. Ja. Den blæser lige ind i skoene på dig. Det er lige meget. Vi går med med. Godt. Det var bare helt sådan. Kør. Stopper. Stop. Så sagde jeg til ham, okay, så skulle man så på ind og hold da til. Stop. Ja. Vi har lært meget af den. Jeg snakkede om, at jeg havde den her samtale med Bjørn, om at der skulle ske og frem, så skulle informere os alle sammen. Ja. Skulle informere os alle sammen om, hvad der skal ske. Så sagde han til mig, at så planlagde vi lidt om vores projekt frem til at tegne i virksomheden. Og så mente han, at der var at jeg skulle lave nogle ekstra forsøg, fordi de var ikke særlig gode. Okay. Men hvor var han inde, dengang de skulle planlægge de forsøg? Jamen det er jo ikke kun det. Nej. Det er også det, at han har stillet nogle spørgsmål til følgerummet angående forsøgene. Ja. Og dem har vi så forklaret, at det ikke lige den vej, man kan gå, fordi du kan jo se, at der er ikke den der tendens, som man vil gerne have, der skulle være. Og det er jo fuldstændig det samme, som er automatiseringsprojekt. Han har ikke rykket sig en millimeter, han har ikke læst noget som helst, og det var faktisk ikke engang, det var faktisk Per, der svarede på det spørgsmål til dagsmusikskolen, fordi alle var nu derovre, der svarede på det spørgsmål her, og der skulle komme ud. Og det har han ikke gjort på 8 måneder, han har ikke rykket sig en millimeter. Det er virkelig fantastisk.
Det er lidt ondt, da jeg sagde, at der var plads til forbedringer. Der er altid plads til forbedringer, men altså, han aner ikke, hvad vi har lært af de her forsøg. Så det er klar over, at man kan faktisk lære noget af det her. Nu ved jeg, hvor skal stoppe. Altså, selvom man ikke altid har de resultater, som man måske lige havde forventet, så kan man altid ud på det, man opnår, så kan man da træffe en beslutning, man kan gøre nogle tanker om, hvorfor gjorde det, som det gjorde, og så kan vi lære af det, ikke? Selvfølgelig kan man det. Altså det, der er så faren ved at styrken stiger i beregninger, som gerne er ved at måle, så betyder det, at der er det måske ikke helt sikkert, at den her beregning bliver så forhindret. Det er sådan lidt, det vil jeg gerne have, koblingen faldt hernede. Også bliver det billede, som er tegnet. Jo, men hvis ikke det gør det, så er der jo ikke, så må du bare acceptere. Så er der bare, altså det er ikke... Sådan er det. Da vi vendte bjælken op, så kunne du se, at sådan som båndet er faldet efter på nogle andre. Det er også det, der er, som Flademus spiller meget, at man kan faktisk ikke se, at der kommer en revne, men så skulle propageres i skillefladen, eller måske i stalfladen. Ja. Det er som om, at båndet på nogle af dem er faldet af, simpelthen fordi den var sådan bøjet, og bøjerne er grønne stille. Men det her bånd er så ret stive. Og jeg kan huske, at han kørte Abdo på tværs over, da han påstod, at det der med stivhed, hvor Abdo talte om den axiale stivhed, og han mente, at det var bøjningsstivhed, så blev det enige om, at det var axiale stivhed. Og faktisk, den bøjningsstivhed på de her bånd, den er også ret stor. Det var det. Det var 20. Det var ikke særlig meget. 20 gør man ja. 20,8. Det var så 20,8. 20,6. Altså et mørkenfodervejr, der er det jo meget godt, ikke? Ja. Jeg vil ikke sige, at vi måler cylinderne, så får vi en gennemsnitsstyring på 12 år mere. 20,8. 40, 20, 60, 30. Der er jo ikke nogen spandeforsøg på nogen af dem. Jo. Det er faktisk. Ja, altså til den her split-test, ja. Gør I det?